USA har igennem det 20. århundrede været en dominerende magt på den internationale scene. I Første Verdenskrig holdt USA så langt hen ad vejen udenfor. De nåede dog økonomisk gevinst ved at sælge blandt andet våben til de krigsinvolverede nationer. I 1917 indtrådte USA i Første Verdenskrig på Entente-magternes side, fordi tyskerne sank adskillige private amerikanske skibe. Dette viste sig at være en meget lille forsmag på USA's styrke, for i 1941 gik det ind i 2. verdenskrig. Denne gang var det med en markant større slagkraft. USA var nemlig det eneste land, der på daværende tidspunkt var i besiddelse af atombomben, hvilket de valgte at udnytte til endeligt at færdiggøre krigen, da de smed 2 atombomber over henholdsvis Hiroshima og Nagasaki. USA terroriseres ved 9/11, og som en konsekvensreaktion invaderede USA Afghanistan uden FN's beføjelse. Det illustrerer deres enorme magt i perioden, og her ville være det rette tidspunkt at tale om unipolaritet og Pax Americana. I 2009 forsøgte Obama sammen med Nicolas Sarkozy og den israelske statsminister at oprette et samarbejde om konflikten i Syrien. Men det blev aldrig til noget, fordi Obama håbede lidt naivt, at konflikten ville løse sig af sig selv uden USA's involvering. Denne kattepine har den amerikanske Fred Huff, som tidligere diplomat af Syrien, formuleret rigtig fint. President Obama's reluctance to engage in Syria has been understandable. Perhaps he now understands that disengagement also has consequences, many of them unintended. Beslutningen var altså utjentlig for Obama, fordi den gængse borger og landet som helhed ikke ønskede at indfinde sig i en ny krig. Derfor forsøgte han at holde konflikten hen, og de fæle koster, vi ser ske i Syrien i dag, er konsekvenserne af den udeblivende handling. På den vis har det næsten været umuligt for Obama at træffe en god beslutning. En konkret handling, USA alligevel valgte at gennemføre, var tilsendingen af våben til rebelgrupper i Syrien. Den 20. august 2010 udtalte Obama endeligt, at USA ville trække en rød linje, som Syrien ville overgå, så frem de omgås kemiske våben. Det tilføjes desuden, at overtrædelsen af denne grænse vil få konsekvenser. I august 2013 florerede der på internettet og i særdeleshed de sociale medier eksisterende bevismateriale mod det syriske regimes anvendelse af kemiske våben. De mest sandfærdige kilder synes, at de mange syriske beboere som uafhængigt uploadede videoer af militær anvendelse af kemiske våben. Deraf udtalte USA, at de var klar til at invadere Syrien, igen udenom FN. Men da John Kerry blev spurgt på et pressemøde, hvorvidt Syrien kunne forhindre et indgreb fra USA, svarede han: De kan overbringe alle deres kemiske våben inden for en uge, men vi ved alle, at det ikke kommer til at ske. Denne kække bemærkning greb russerne, hvor de efterfølgende bragte det op som et konkret forslag. Det satte den militære aktion lidt i stå og bragte igen konflikten tilbage på et diplomatisk niveau. Næste skridt har været at fastlægge en resolution, der får Syrien til at stoppe deres brug af kemiske våben, men fortsat ingen militær aktion mod Syrien. Det fortæller vi i krigsmæssig forstand er forbi med tiden med Pax Americana og USA's unipolaritet. Det fortæller ligeledes, at der er sket en dekoncentration af magten. Man kan sige, at vi ikke længere er én supermagt i USA, men derimod har flere stormagter, inklusive USA, Rusland, Kina og flere. Blandt de syriske rebeller er den gængse holdning fortsat, at det er USA, der ikke kan afgøre konflikten til deres fordel, så frem det ønskes. Det belyser ret godt situationen. Man har været vant til at se USA eneherske, så at sige, det er stadig det syn folket har, men politikerne har indset, at USA ikke længere besidder samme styrke.